I den her video dropper ikke mega OP items, så vi skal få så mange kyllinger som muligt. Og jeg prøver virkelig at ramme 90.000 subscribers, inden vi går på sommerferie og Vi har lige nu limited force merch, som forsvinder om 11 dage fra i dag, så skynd jer ned på linket i beskrivelsen, inden det for sent. Jeg er helt spawnet ind, og jeg står og kigger på en kylling. Hej kylling! Det er, godt at, det er super godt at se dig. Jeg smutter lige herover, og så kan du bare lægge en hel masse æg, mens det er lige Tag noget træ, for jeg har jeg har fundet frem til, inden den her startede, så fandt jeg lige frem til, at det tager mellem 5 og 10 minutter for en kylling at lægge det æg. Og det vil sige, at vi lige startede ind her. Så man kan godt sige, at der går måske mindst 5 minutter, før at en kylling overhovedet kan lægge det æg. Og det vil sige, at vi har god tid til måske at lave et par forberedelser. Den ene forberedelse, det er egentlig bare at få noget træ og lave en pickaxe. Fordi vi skal jo faktisk have jeg har tænkt mig, at vi skal have sådan en form for fold der er sten her. Det vil godt der er sten her. Vi skal have en eller anden form for fold, fordi den her folk, den kan jo gøre, at øh, at vi kan lave en hel masse flere kyllinger. Så vi skal have en eller anden folk med fold med mange kyllinger. Det er i hvert fald mit mål og så skal vi få seeds. Tænker jeg også, fordi seeds gør jo, at vi kan breed kyllinger. Og er der noget vi skal, så er det at få flere kyllinger. Vi skal breed så mange kyllinger som overhovedet muligt. Okay, sådan der. Vi har 12 stykker nu, så hvis vi går op her og så øh, laver vi en pickaxe til at starte En økse og en pickaxe. Det tror jeg er målet Sådan her Og så har vi 6 stykker tilbage Så laver vi nok også en ovn For vi skal selvfølgelig også have mad ikke? Og der er stadig ikke gået 5 minutter tror jeg nu Vi kan prøve at kigge til dem Lige om lidt Vi har en ovn nu Og så laver vi lige lidt mere Sådan her Og så skal vi bare have så meget træ Vi skal nemlig lave nogle fences og alt muligt Vi starter bare med lige med at lave alle de helt De ting man skal have Øh køling Køling har du Åh oh, vi kan lige dræbe dem her på vejen Det tænker jeg, er en god idé Så vi også kan få noget mad og alle de der ting ikke? Og gris, kom her. Ja, tak. Kylling, kylling, har I lagt æg? Har I lagt æg? Har, har du lagt det æg? Jeg tror ikke, der er gået fem minutter endnu. Kylling, kan du ikke speed lidt op? Kan du ikke speede processen lidt op? Jeg skal virkelig bruge det æg lige nu. Okay, men der, det er jo virkelig heldigt, at vi spawnede lige de tre kyllinger. Sådan, under oh, der er et witch hut derovre. Nej, hvor sejt. Ved du hvad, mens vi venter her, så ikke tænker over, at jeg dræber alle jeres venner. Hej kylling, du så ikke noget. Du har ikke set noget. Hvad er det der? Åh, oh, det er et portal. Det er et portal. Okay, det kan vi godt lige hurtigt smutte over og kigge på. Der er en Rune det. det er mega heldigt Kom her, bomf, der er en kiste To obsidian Øh, uh, curse of vanishing Øh, uh, flint Der er en flint, den siger, vi skal ikke bruge det der Noget guld, jeg ved ikke, hvad vi skal bruge det til, det kan være, ikke Okay, men vi kan faktisk gå i nether Vi kan faktisk gå i nether på lidt, nej, men kan vi Jo, det kan vi, ha, vi går i nether Men vi skal bare, vi går ikke i nether nu, men vi tænder den bare Vi tænder den bare, for den er der bare Nej, hvor cool, okay, vi skal over til kyllingerne nu Nu må der være nogle kyllinger, der har givet os op ting Lad os lige prøve at tjekke bomf ikke vi den der skinke der? Det er min skinke. Sådan der. Kyllinger. Kom her, kyllinger. Er der gået 5 minutter nu? Jeg er ikke, om der er gået 5 minutter. Der kan også gå 10 minutter, ikke? Så vi, vi, skal, vi skal måske lige se. Kylle, rulle, rulle, rulle. Kylle, rulle. Okay, du har ikke lagt noget ikke. Okay, jeg føler lidt. Jeg, jeg er måske en lille smule øh, utålmodig. Okay. Ved du hvad vi gør? Jeg har det ikke. Jeg har det Det vi gør ikke. Det er, vi laver. Uh, vi gør sådan her. Sådan her, og sådan her, og sådan her. Okay, det var, det var godt nok ikke mange. Okay, det var godt nok ikke mange, vil jeg lige sige. Vi laver en hel masse flere, og så tænker jeg lige, at vi tager nogle træer imens. Fordi, så når du lægger det ikke, så, eller når, hvad hedder det, når jeg har fået nok af det her, så laver jeg en indhegning til alle dem her, og så har de bare at give mig så mange ikke. Vi skal lave så mange som overhovedet muligt. 51. Ja, det er fint. Det er fint, ikke? Så gør vi sådan her, og så tænker jeg, at vi laver det. Og oh, oh, uh, vi laver det her Det er sådan et, det, det, er et godt sted det her Så gør jeg bare sådan oh, det bliver godt det her Kom så kyllinger I skal ikke tænke over at jeg laver en farm kan du lige mig? Okay, ved du hvad, vi lurer dem bare, for vi har jo... Seeds gør jo, at, øh, at de går efter mig. Så det er jo virkelig godt, så jeg behøver ikke engang at gøre noget her. Jeg kan bare lige vente. Kølle, kølle du skal den her vej! Nej, hvor godt. Har I lagt nogle æg? Okay, det er problemet, at nu kommer de ud, ikke? Det skal I ikke. Kom, det er den her vej. Det sker herinde. Snydt igen, det sker overhovedet ikke herinde. Hvordan? Okay, de, er, de, de kan ikke breede sig nu. Sådan der. Okay, nu skal jeg bare vente på, at der er nogen, der lægger ikke. Der er en ravine. Vi skal måske bruge noget mad. Vi skal måske bruge noget mad med mindre. Vi får et eller andet OP for de der kyllingeæg der Okay uh, Jeg skal i hvert fald bruge noget kul Så jeg kan smelte min mad Det tror jeg faktisk er det jeg skal bruge Men hvordan får jeg lige kul uden bare sådan at dø her meget? Øh uh, der, der er kul dernede, ikke? Så ved du hvad? Det kan være at vi faktisk skal smutte noget nu Vi tager lige et stykke dødt To stykker dødt Sådan her Og Så siger vi Øh uh, Der Og Der Okay, så kommer vi sådan nogenlunde stille og der dernede, ikke? Et æg! Et æg! Et æg, et æg, et æg! Okay, okay! Et æg! Hej! Et æg! Come on! Et golden apple! Et golden apple! Okay, det er selvfølgelig, det er selvfølgelig super okay! Jeg håber, vi får noget bedre! Uh, vi skal sove. Vi skal så meget sove. Det her det er ikke uh, det bedste, der findes i verden. Vi smutter den her vej. Kan vi måske... Uh, crafting table? Crafting table? Crafting table? Crafting table? Vi har Edward. Vi har Edward. Panik, vi har kun Edward. Okay, de der i det mindste. I det mindste kan kyllingerne lægge æg. Det vi har fundet ud af, der er i hvert fald er en kylling, der kan lægge et æg, og det er super nice. Hvis jeg nu spiser det her golden apple, ikke? Hvis jeg nu spiser det her golden apple, og samtidig... Okay, okay, og så... Sov Sov okay, jeg ligger på jorden, det er super fedt, jeg er ligeglad, det er fint nok at ligge på jorden Okay, og så kan jeg også se i chatten, jeg døde måske en gang, men det taler vi ikke om, okay Det er, det er vi over alt det der, det, det, synes jeg ikke, vi taler om Kyllinger, har I lagt nogle flere æg til mig, det må de have, men vi har heller ikke så mange kyllinger, ikke? Det er måske derfor, vi de har ikke så mange kyllinger Nej, vi har ikke nogen. Vi har ikke særlig mange kyllinger. Vi skal helt klart have flere kyllinger. Vi skal have breedet nogle flere kyllinger. Kom her. Og oh, der er bones. Der er bones, det er godt. Bones kan vi faktisk godt bruge, fordi... Hvad laver spider? Nej, åh, oh, et ikke mere, et ikke mere, ikke mere. Spider, jeg kan ikke bruge dig til noget som helst lige nu. Okay, der er det ikke, der er det ikke, der er det Boop. En kylling og en potion. OP potion. Fire resistance 3 i et minut. Okay, den gemmer vi til, hvis vi skal i nether. Eller hvis vi lige pludselig brænder. Så er den altså god at have, ikke? Så vi har den her nu. Så det jeg tænker vi gør, ikke? Det jeg tænker vi gør, det er at vi, vi, sætter vores base op herinde. Vi sætter helt vores base op herinde, fordi jeg skal ikke nyde noget af at være derude. Um, så det vi gør, det er at vi laver faktisk. Vi har ikke noget sten. Hvorfor har vi ikke noget sten? Kyllinger, ikke tænker over. Oh, vent, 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 vent. Uh, er der nogen af jer, der måske har brug for den der og den der? Ja. Og dig der og dig der? Ja. Så endnu flere. der er godt nok mange små, vil jeg sige. Kan vi eventuelt blive lidt større måske? Det kunne være super fedt. Nu er vi lige løbet hen på det andet planes Fordi hvis der nu er flere kyllinger herover, så kunne vi for det første transportere dem hen til os selv, ikke? Men vi kunne også for det andet bare håbe på, at de har lagt nogle æg. Det kunne være mega sejt hvis de havde lagt nogle æg herovre på den, anden. og så samtidig så får jeg en hel masse. Jeg havde lavet, lavet en halv stak af de her. Øh, der kyllinger. Der kyllinger. Har I lagt nogle æg til mig? Kom her, kyllinger. Jeg ved, jeg ved I har. Jeg ved, I, min ven. Kylling. Den Village. Den Village. og der er flere kyllinger her. Der er flere kyllinger. Har I lagt nogle æg? Har I lagt nogle æg? De har overhovedet ikke lagt nogle æg. Okay, ved du hvad, det er også fint nok. Det, det tager jeg ikke så tungt. Men der er en village. Der er en iron golem. Um, vi kan bruge det her, ikke? Hvis vi nu også, vi skal også lige have noget mad, ikke? Så vi starter lige med at tage lidt af det her mad. Og så laver vi lige crafting table. Laver vi alle dem her om til mad. Vi har mega meget mad nu. Og så spiser vi lige dem. Og så bagefter, ikke? Så tager vi lige noget cobblestone for dem her. Jeg ved godt, det er måske lidt under at tage cobblestone fra et væg. Eller fra, fra deres bygninger. Men okay, ved du hvad? Jeg synes... Okay, jeg har faktisk ikke noget. Jeg skulle til at sige, at de var dumme eller onde eller et eller andet. Det er de ikke. De her villagers har været super gode for... Ved du hvad? Men... Hur! Løb, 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 løb! Yep, hej! Hej, sådan der. Så skal vi bare dræbe den her. Hvor vi bruger bare Axen, Det taler vi ikke om. Min skovler, eller min økse måske går i stykker. Men vi burde få... I hvert fald okay meget. Ved du hvad, vi hører ikke det der. Vi fik fire jern. Fire jern, ved du hvad? Jeg ved ikke, det er måske er dumt, men jeg laver altså eller altså en økse. Det er altså noget af det bedste. Økser, ikke? De er rigtig gode, så vi gør sådan her. Åh, oh, de har endda lavet sådan en til mig. Må du være? Ikke tænke over det. Jeg skal lige bruge en lille smule fans. Hvis de der vil lige spørge, så var det ikke mig, der tog noget. Altså, de her kyllinger kunne ikke være mere ligeglade. Åh, oh, nu er du ikke ligeglad. Okay, jeg troede lige, den var ligeglad. Okay, sådan der. Nu kommer de. Ja, prøv at tænke, hvis vi kunne få sådan her af kyllinger. Okay, du mangler lidt, men nu er det fint nok. Vi skal den her vej nu, fordi jeg har mit helt eget sted. Tag små kyllinger gå ud på en tur. Jeg kan godt lide, at det går på række, altså. Det er super godt, det her kyllinger. 1, 2, 3. Og oh, der er med flere. Ha, her er Det er godt. Så er det bare slut op i køen. Ind på række. Bag den bagerst. I går Kender I ikke køkulturen, eller hvad sker der? Det er super ondt det her. Og vent, øhm. Hvis jeg nu gør... Hvis jeg nu gør sådan her. I kan stadig lide mig. I kan stadig lide Det er super godt. Så gør jeg sådan her. Øh, uh, yep. I kan stadig lide mig, ikke? I kan stadig lide mig. Okay, I skal passe på hinanden. I skal ikke falde i vandet, I kan drukne og alt muligt Okay, I klarer dem Sådan, det er det, jeg mener <laughs> De kommer bare på række Ja tak kyllinger, kom så, I kan gøre det Ned og op Nej, det så godt ud, lige sådan en øh, forlystelse Eller sådan noget Okay, der er en der, vi mangler en, vi mangler en Kylling 14, tror jeg Okay, vi er altså med nu, vi er med igen Og, oh. hej, yes, der slutter sig endnu en op Jeg tror, vi er 8 kyllinger 8 kyllinger, Slut op på række Okay, det her bliver en lille smule problematisk Øhm um, Hvis jeg nu bare gør sådan her, ikke? Ja, så må vi altså svømme resten af vejen Jeg er ked af det I må svømme resten af vejen Det er, en, det er den flotteste båd, jeg nogensinde har lavet De flapper med vingerne Kom så, flap alt hvad I kan Hvem vinder? Åh, oh, jeg, jeg, det sige, sikkert kylling 4, det der Kom så her Okay, jeg tror faktisk, det, det er mega sejt, kyllinger, det her De er så sejt, de har været igennem Ikke ild og vand, de har bare faktisk bare været igennem vand Det er også ret sejt De har bestiget de højeste bjerge Er I klar kyllinger? I skal møde jeres nye bedste venner Kyllingen Jeg har ikke fundet noget navn kan vi, kan vi ikke skrive ned i kommentarerne nogle navne til dem her Fordi jeg, jeg har ingen anelse om navne Og hvis jeg så ødelægger den her bup, Så En ny flok til familien Jeg håber I nyder jeres ophold Så er I fanget Det var ærgerligt Okay, hvad du har. Kan lige breed dem alle sammen nu, tænker jeg. Breeder lige dem alle sammen. Okay, godt nok. Så, vent, så er jeg bare... Oh, et æg. Et æg. Bup. 16 bookshelves. Ah, 16 bookshelves. Ved du dem sætter op med det samme. Dem sætter op med det samme. Hvis den skal være der, ikke? så skal jeg gøre sådan her. Her. Og sådan her. Og... Øh, sådan her. Ja, se, det ser da meget godt ud. Der er det ikke mere. Der er det ikke mere. Der er det ikke mere. og levels. Det kunne da ikke være bedre. Jeg skal mig Jeg skal mig så Jeg skal ikke ud i noget af det der zombie, alt muligt noget der. Nope. Jeg skal bare sove hurtigt. Sådan. Og vi skippede dagen Eller natten hedder det Vi skippede natten Der er ikke lige nogen æg nu Mens I lige laver æg og alle de der ting Så går jeg lige ud og hugger nummer 3 Hvis jeg nu hernede ikke? Bare hovede alt det her jord Så ville jeg jo faktisk godt kunne lave en eller anden form for farm hernede Hvis jeg gør alt det her Det er faktisk et meget godt sted ikke? Og lave sådan en god farm Ej, jeg har så allerede ikke flere seeds Det er lidt et problem lige i øjeblikket Det er et lille smule et problem Vi har 6 bone meal 6 bone meal for de der er to skeletter der kan vi så, eller to bones, som jeg har fået Kan vi så sige, Wup, wup. bum Og wup, wup. bum Og, yep det, det, har givet os fem seeds mere Jeg føler mig som en rigtig farmer lige nu Der er det ikke, der er det ikke, bum Et æg, flup Et stykke guld, cool. et stykke guld cool. Okay, det, det måske heller ikke sådan det bedste i verden Men, vil ved du hvad ved du hvad? Det skal vi ikke sige, fordi Vi skal bare have automatiseret det her på en eller anden måde Der kommer zombier, men på hvor mange æg, der er kommet her. 3, 4, 6 æg, 8 æg. Der er 8 æg, der er 8 æg. Okay, vi skynder os at sove. Mark, kan du nå os herinde, Det tænker jeg nok. Tommy kan ikke nå os herinde. Vi er sikre herinde. Det er så godt. Og oh, sådan der. Okay, 8 æg. Oh, sorry. Hvad fik vi? Haste. Haste 3. What? Ej, hvor heldigt. Hvad fik vi her? Øh, uh, oh. En enchanting table. En enchanting table. What? Det er heldigt. Ender på os. Træner på os. Et golden apple. En iron block Åh, oh, en diamond Endnu en diamond Og en emerald oh, Ikke dumt Ikke dumt uh, Vi lægger den der her Og så tænker jeg det vi siger, ikke? Det er, at vi siger et diamond svær Vi laver et diamond svær lige Åh oh. Nej, creeper Creeper, nej det, det, skal du ikke være en del af Nej Åh, oh, nej oh, Jeg troede, at den sprang vores sin table table Og Nej, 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 nej De er ud, cool, de er Nej, cool. nej, nej, nej Nej, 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 nej Det er en det. det er en dum det. det skal ikke være Nej, no, no What creeper det her ondt? Hvor er der dødt? Der er her Creeper, det var ondt gjort af den der creeper uh, Vi fjerner lige den her emerald, ikke? den skal vi ikke rigtig bruge så skal vi sådan her Vi dækker lige de her ting til igen, <laughs> Det og roligt Oh nej Okay, ved du hvad? Det var det, der er ikke rigtig mere um, Du er bare fri Du er en fri kylling, det er fint nok Ikke tænk på det Du er en fri kylling, du skal ikke stille spørgsmål Oh nej, der døde en kylling Ja, det er så også uheldigt Okay, vi skal lige se et, en, hvad hedder det, golden apple mere Sådan der, og 3 ender på os 3, vi har fået den her, ikke Vi mangler bare lapis, så kan vi en enchanting For vi har jo nemlig også fået øh, 16 bottles of enchanting Vi tager lige noget af det her dirt her Og så, hvad hedder det, dækker Åh, oh, der er æg, der er æg, der er æg Okay, dækker vi lige noget af det her op, ikke Sådan her mangler vi 4 stykker 1, 2, 3, 4, sådan her Og sådan her, der er flere ikke. Der er flere ikke. 3 æg 6 æg, 8 æg Hvor er æg der ni er 9 æg og der, 11 11 æg 11 æg. Obsidian, okay Vi burde lave en kiste, vi burde så meget lave en kiste Vi skal have her meget at lave en kiste lige nu uh, vi gør lige sådan her Og så laver vi lige To double chests To double chests, og de skal være her Og her Åh oh, nej, de der skal ikke uh, hvor, er min økse, Min økse er der Sådan her Okay, og så gør vi sådan her Sætter den i forlængelse af den der Og så har vi stadig 10 æg Og så tænker jeg lige, vi lægger Og oh, kan du komme over her? Ved du hvad? Det tænker vi ikke over, vel? Det tænker vi ikke over. Vi har alle de her ting herinde. Og så lægger vi lige alt op. Og så tager vi alt det gode ned bagefter. For eksempel... Så prøv lige se her. Vi kan lave... En, hvad hedder det? En pickaxe nu. Og for de resterende kan vi lave en hjelm. Bum. Ja, ja. Og så har vi lige nu 10 æg. Ja, 10 æg. Iron. Okay. En diamond. En... Endnu en table En bog. En Efficiency 10 Efficiency Åh oh, nej What det var heldigt What det var heldigt What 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 Øhm what? Um, øhm um, Efficiency 10 jeg, jeg har næsten lyst til at vente på At vi har fået 3 diamonds ikke jeg har, lyst, jeg har lyst til at vente på At vi har fået 3 diamonds Og så vi kan få en uh, En pickaxe med efficiency 10 En diamond pickaxe mener jeg er. Og den her Hvad er det Det er speed Okay En chanted golden Det er for sindssygt Vi har lige nu fire resistance Haste Og speed Sindssygt Altså, jeg har en, hvad hedder det, efficiency 10, Jeg ved bare ikke, om jeg skal gøre det på en, hvad hedder det, på den. Eller hvad skal jeg? Vi kan i hvert fald lige hurtigt lave et, et, en chestplate, sådan her. Vi har, hvor mange diamonds? Vi har en diamond, ikke? Kan I lige lægge nogle flere æg, måske? Har vi, åh, oh, der ligger det ikke der. Der ligger det ikke der. Vi kan lige tage en rundtur. Hvad med herover Ligger der nogen? Der ligger ikke nogen. Vi prøver den. Åh. Okay, oh. Okay, endnu en efficiency Ved hvad, så kan de godt gøre det Så synes jeg faktisk godt, vi kan gøre det Hvis jeg gør sådan her Åh, oh, det er fishing efficiency 5 Okay. Uh, ved du hvad, det er også fint nok, vi tænker ikke... Nej. Der findes det er fint, de. Okay, jeg er i tvivl. Jeg er i tvivl, hvad det er. Men ved du hvad, det tænker vi ikke over. Iron pickaxe, men efficiency Giver det... Uh, hvad hedder det? Giver det instant mine Giver det instant mine Prøv lige at skrive det ned i kommentaren. Det kunne også være så lidt sjovt. Skriv lige ned i kommentarerne om Iron pickaxe efficiency 10. Giver instant mind. Altså, vi trykker bare på en blok, og så miner vi den med det samme. Det er jeg faktisk lidt i tvivl om. Lad os prøve at se her. Vi har ikke nogen blocks på os Okay, vi prøver lige hurtigt at gøre sådan her Det er instant mine Det er det Det er det Nej, hvor godt Så skal vi da ned og have alle mulige ting Hvis vi kan finde Diamond her, ikke? Åh oh, Okay Nej, er det instant? Det er instant En iron pick Problemet er, prøv lige at se hvor hurtigt den går stykker Prøv lige se hvor hurtigt den går stykker Åh oh, nej, den går mega hurtigt i stykker Ja, det er selvfølgelig lidt problemer Den går super hurtigt i stykker, den der Øhm um, Vi tager hoppet Vi har også den enchanted gold -apple, hvis det er Enchanted golden apple Lapis Lapis Ja yeah. Så kan vi få enchanted ting Nej hvor heldigt Nej no, Nej nej Der er Oh der oh, er diamonds Der er diamonds Nej Smut Vi har en diamond px Eller en, diamond uh, Der diamond er diamonds Nej hvor heldigt Whoop Og oh, Nej var godt Okay det er det virkelig godt Så laver vi en Hvad hedder det En diamond px nu Jeg tænker vi laver en diamond px nu vi har altid et godt apple, hvis det skulle gå galt, at der skulle ske et eller andet. Jeg ved det ikke. Vi skulle falde i lava. Vi skulle blive omringet af monstre. Så har vi et, gode, et godt apple. Og øh, så kan vi jo selvfølgelig også drikke alt muligt andet. Speed 3. Skal vi prøve at drikke den? Speed 3. Uh. Speed what? Njum. Speed 3. Det er heldigt. Det er så godt, det her. Vi miner os opad. Åh, oh, jeg kan ikke engang styre mig. Vi går sådan her opad. Åh. Oh. Okay, yep. Det der, er der. No. skelet der. Nope. Skelet. Vi er ikke venner. Vi er lige pludselig ikke blevet venner. Jeg troede, vi var venner. Vi er overhovedet ikke venner. Sådan der vi er oppe. Njo, så er vi videre. Og du vi laver også lige sådan her. Vi laver lige en god vej, ikke? Eller i hvert fald en, en, god vej, ikke en pæn vej. Ikke en pæn vej. nope, overhovedet ikke. Men så går vi lige hurtigt op her. Vi har allerede fået diamonds. Vi har fået lapis. Vi går tilbage her til vores lille form for base. Har vi fået nogle æg? I render lige rundt her. Nogle æg, der er et æg der. Vi har fået et æg, ikke? Og det er fint nok. En iron block. Yes, en iron block. Det vil sige, at vi nu kan lave Øh, dem her, vi de kan faktisk lade fuld iron gear Vi har fuld iron gear nu blup, blup. Sådan der, otte diamonds Otte diamonds Så tror jeg vi siger, ved du er vi laver fuld Øh, vi laver faktisk Øh, en diamond pickaxe Ja, en diamond axe Vi har to tilbage, så laver vi bare en skovl. Vi laver også en skovl. så vi har nu Fuld gear, fuld gear Sådan der, så smider vi alt det her op her ikke? Og så tænker jeg at det første vi gør ikke? Det er at vi selvfølgelig siger Efficiency Den er x Men nu Ja nu er den x Efficiency 10 Det er for sindssygt Det er for sindssygt Og så tænker jeg at uh, En diamond tilbage Ja vi har ikke rigtig mere Jo vi har to diamonds Ja det kan vi ikke rigtig gøre noget med vel Så tænker jeg at det vi gør nu Det er at vi simpelthen siger Øh uh, Den her Øh uh, Vi har to levels Looting 2 Looting 2 vi, vi giver os alle de levels vi kan Det var det 8 levels Okay det var ikke så Så Åh oh, vi har 16 mere Vi har 16 mere vi prøver igen Come on Level 12 Ja yeah. Sweeping edge Efficiency 2 Det gør vi Og unbringing 2 Det var ikke dumt Den her Efficiency 1 Hvad med her Sharpness 1 Ej ah, Okay Altså Jeg tror hellere jeg vil vente til jeg har Nogle flere æg Nogle flere æg Så kan vi måske få nogle flere Der er to Der er to æg her Hvis vi går herover Der er ikke mere Oh, sorry. En guldblok. En... En diamond block. En diamond block. What? En diamond block. Vi laver... Øh, uh, vi kunne også lave det her, og så skoen. Det føler jeg næsten er bedre. Det føler jeg næsten er bedre. Sådan der. What? Vi har 10 levels. Burde vi egentlig ikke? Altså, nu synes jeg også, der går lige lovlig lang tid, før vi kan få nogle flere levels, ikke? Så jeg tænker egentlig, om vi bare burde sige... Øh... Uh, protection 1 Oh unbreaking 1, nej. Det bliver så nej. Der er jeg ret sikker på, at det bliver at nej. Den der. Og fire protection. Næh. Sharpness 2. Sharpness 2. Unbreaking. Unbreaking. Det bliver den, nej. Men hvis jeg nu en den her. Bare for sjov, ikke? Øh, uh, fire protection. Blast protection. Så vil jeg nok heller have fire protection. Protection 1 på den her. Og protection 1 på den her. Lad os se, hvad sker. Protection 1, 1. Fire Protection 1 og Protection 1 Sådan Sådan vi er nu for sindssygt Og der ligger endda to æg her til mig 3 æg her til mig Og oh, det var det Okay 4 æg, 4 æg Bum Golden Apple Og hvad er det her? Efficiency X det er som om vi kun kan få Efficiency Øh uh, Haste Anvil mere Fire Resistance Haste og Haste, okay Men altså vi skal ikke engang bruge Haste jo Jo, må måske skal vi faktisk Lad os lige prøve at tjekke noget Åh, oh, hvad, vi skal lige sove Vi sover lige her og så skal jeg lige prøve at teste noget. Og det er, om vi kan instant mine tre. Hvad så nu? Åh, det kan vi ikke, men det går nok hurtigt. Prøv lige se, hvor hurtigt vi er. Vi er mega hurtige. Kan vi instant mine den her? Nej, hvad med den her? Nej, den kan heller ikke. Okay, det er stadig... Åh, oh. sand. Kan, den kan instant mine sand. Okay. Den kan instant mine sand. Det er heller ikke dumt. Men, okay. Efficiency X PigX. Den kan i hvert fald instant mine. Også selvom vi ikke har haste på. Hvad har vi nogle flere af dem her? Vi har nogle flere æg Der er i hvert fald et æg her, ikke? Flup Oh, please Sharpness 10 Sharpness tea. Nej Nej, vi mangler Vi mangler et level Vi mangler et level Nej, vi mangler et level Vi mangler Vi mangler et level Vi mangler et level, vi mangler et level Fordi vi prøver lige at se, hvor meget vi har Vi har jeg, næst, jeg har næsten lyst til at dræbe en kylling Jeg har næsten lyst til at dræbe en kylling What? Vi skal bare dræbe et eller andet dernede om uh, er det klogt? Det er klogt, det er super klogt Jeg tænker over det Jeg synes ikke, der er nogen os der skal tænke over det Endermænd er væk Ej, endermænd, come on, jeg skal bare bruge et level Jeg skal bruge, okay, squid Jeg er ked af squid, jeg er ked af squid Men jeg bliver simpelthen nødt til det Kom on Åh, oh, de er mega tæt på politi Og, oh, så er level 5 Vi er nu level 5 Kom her, sharpness x Hvor meget skade overhovedet sharpness x Og vi gør sådan her, og vi siger bum, sharpness Sharpness 12 Vent! Sharpness 12! Det var fordi, jeg havde Sharpness 2 på den før. Oh. Sharpness 12! Vi skader 13,5. Der er det ikke mere. Vi skader 13,5. Hvordan kan vi huske skade 13,5? Okay, okay. Hvad er det her? Power X. Power X? Vent. Vi kan jo... Vi kan jo... What? Oh, ups. Øh... Uh. Åh, oh, dammit, vi er ikke i højt nok level. Jeg tænker, vi lige laver en bucket her. Og så er det, vi gør, ikke? Det er at vi smutter ned Og så skal vi lige prøve bare at dræbe et eller andet Bare at dræbe et eller andet nede i den der cave Med vores 13,5 skade Og hvor du hvad vi drikker? Vi drikker også vores fire resistance Haste Lidt ligegyldigt på en måde, kan man sige, fordi at, øh, altså, vi har, vi kan, jeg er ret sikker på, at vi kan instant mine nu, vi har en efficiency 10 pickaxe, men bare for at være sikker, ikke? så lad os lige tjekke, om vi faktisk kan instant mine, uh, så lad os lige prøve med noget sten her, hvis jeg gør sådan her, Ja, er helt sikkert. Vi kan, vi kan indstille mig um, Så hvis jeg nu drikker den her Fire Resistance Potion. Jeg gør sådan her. Jeg tager hoppet. Hoppet herned. Og så skal vi lige prøve at finde nogle monstre. Åh, oh, den faldt. Den faldt, og den landte i vandet. Okay, uden at hoppe, så slår jeg på den. Okay, vi dræbte den ikke uden at hoppe. Okay, vi dræbte den faktisk ikke engang uden at hoppe. Men jeg er ret sikker på, at hvis vi hopper, så burde vi godt kunne dræbe den. Lad os lige prøve at hoppe herned. Um, og så lad os bare gå ud af, hvad lag er vi på? Vi er på lag 11. Vi er på lag 11. Det er sådan det perfekte lag, det her til at finde diamonds. Hvis jeg bare instant miner min vej over til nogle flere monstre. Kom her, monster. Jeg skal jeg instant miner min vej over til dem. Der er oh, over der, er en der. Okay, nu hopper vi og slår på samme tid. Uh, What? Den døde ikke. Vi har sharpness 12, og den døde ikke. Uh, oh, What? Det er unfair. Okay, de døde ikke. Jeg ved ikke, hvorfor. Jeg tror, at de må være meget tæt på at dø. Hvis jeg nu hopper og... Så lad os lige teste noget. Sådan der, og så slår jeg med min hånd. En To Tre gange Okay, så den er faktisk ret tæt på at dø, ikke? Men ved I hvad? Jeg tror faktisk, at det bliver alt for den her video Jeg håber virkelig, at I er noget, vi skal gjorde, må jeg altså meget gerne smide like Og subscribe til min kanal Og så er der altså ikke at sige Men vi ses til næste video og Hej